Hej til YouTube. Niklas her med min ven Peter. Hej. Vi går i frikvarteret i vores grimme skole. Ja. Den der legeplads, den er dødsfarlig om vinteren. Og den der, ikke om der er en lille legeplads der. Nej, den er reddet ned. Og så se det der rør der. Det er en kæmpe stor kødpølse. Prøv at tænke, hvilken sandwich man kan få ud af at bruge den. Ja. Så skal du bruge et diamond sword. Der er simpelthen så fucking meget sne. Kræftedeme utroligt, mand. Lort. Prøv at se, hvilke sko jeg er på. Jeg har sådan nogle gummisko. DC. Det er tennissko. Eller et eller andet sportssko. Men hvorfor fanden går vi over på A? Jeg vil ikke have vasker. For grund af, at jeg filmer for helvede, Peter. Jeg skulle da ikke bare lige... Hvor det er? Jamen, det går rigtig godt. Så bliver han bare overfaldet. Så bliver han bare overfaldet, og så giver jeg søg på min mobilstykke. Nej. Den chance skal vi tage. Peter, han skal også snart starte på YouTube. Ja. Det er bare en lille vlog. Vi keder os. Vi skal spise et rundstykke. Ja. Og jeg er bare fingre. Og han er vandret på det hele. Og kæmpe store eskimo-hue og det hele. Og han fryser. Kun min hænder fryser. Ja. Men jeg synes simpelthen, det er så sjovt. Natasha. En af mine venner. Jeg nævner ikke bestemt navn. Eller hvem der. Det må jeg ikke. Men i hvert fald Natasha. Min ven. Hun gjorde sådan her til Lars. Og ved du hvad Lars han så gør? Prøv lige at holde den og filme for mig. Så gør han sådan her. 2 sekunder. Sådan. Det gør sådan her. Ja. Han gør det i stedet for i fysen, så gør han det i røven. Fy for helvede. Det er lidt over grænsen. Nå, men nu skal vi ligesom ikke tale om det, vel? Det er ikke det. Ej, se, der går drengene. Drengene fra min klasse. Ja, vi går over til dem lige om lidt. Nej, nu skal de over på A, så skal de kræfte med en basker. Jeg tror lige, vi går lige til at derovre. Ja, det tror jeg også. Det er Peters storebror. Ellers giver han ikke sådan en basker. Men det var det. Vi ses.